velkommen til den her video. Okay, i dag har jeg min lille søster med. Hej! Og i dag skal vi så lave en Siri, vælge vores slim, men den her gang bliver det lidt anderledes, fordi at vi har tænkt, at jeg skal gøre det med ting kun for Maria Ervild, og det er Maria Ervilds hjemmeside, som også kommer til at stå lige her. Og vi skal også lige huske at sige reklame, fordi den her video, den er sponsoreret af Maria Ervild. Og jeg synes i hvert fald, at det er mega sjovt at lave de her videoer, hvor at det ikke bare er, at man laver Siri, men at man også sådan ligesom gør noget andet, så nu skal vi så kun bruge ting på Maria Ervild. Og inden vi går i gang, vil jeg også lige huske at sige, at der er link til Maria Ervilds hjemmeside nede i beskrivelsen, så selvfølgelig gå ind og tjek det ud. Hun har mega mange fede kreating og slim ting. Så vi har egentlig bare en hel masse ting på Maria Ervild, og nu skal vi så egentlig bare i gang med at få lavet nogle slim. Så let's get started. Wow! Ah! Så det første vi har, det er lim, og vi har den her sådan en orange gennemsigtig, så har vi også en gul gennemsigtig, og de er sådan samme størrelse. Og så har vi en agtig lyserød pink gennemsigtig, og den er sådan nummeret større. Og så har vi en helt normal hvid lim. Hvilken lim håber du på at få? Mest den her. Jeg håber mest på den her. Jeg vil sindssygt gerne have en lyserød. Jeg synes, den er mega flot i farven, nemlig. Den er sådan virkelig sådan pink. Ja. Jeg synes i hvert fald, det kunne være mega flot. Jeg vil have den der, den der, fordi det synes jeg passer til mig. Ja, også bare sådan de her tre farver sammen er seriøst vildt flotte. Så vi har min iPad her, og så skal vi så egentlig bare se, hvad Siri vælger. Hvem skal vi starte med? Dig. Skal vi starte med mig? Jeg håber på 3. Jeg håber på 2. Siri, vælg et tal fra 1 til 4. Åh, jeg fik denne her. Altså, det er også fint nok, men jeg ville bare helst have haft den her, fordi jeg synes, den her farve er vildt flot. Men jeg fik den her orange en. Og nu er det fra 1 til 3. Ja. Siri, vælg et tal fra 1 til 3. Svaret er 3. Ej, hvor snyder, du fik den, du gerne ville have. Så vi får begge, det er sådan lidt nice, vi får sådan lidt den samme, fordi de minder meget om hinanden i farven, og de begge to sådan lige store. Så det er det egentlig bare de to lim, vi får. Jeg har sådan en, hvad hedder de nu, en appelsin, og du har en citron. Det kunne være vildt flot, hvis... Okay, der er en charm, der passer perfekt. Okay, lige sneak peek på charmsene, men prøv lige at se denne her, den her appelsin-charm til den her slim. Det vil seriøst passe så mega godt. Så det var lige sneak peek på charmsene. Så det næste, vi har valgt imellem, det er selvfølgelig duft, så vi har denne her sådan en... Så vi har sådan en her. Så det næste, vi har vælge imellem, det er duft. Så vi har den her kokosduft. Så har vi også sådan en her roseduft. Og så har vi en bananduft, som jeg virkelig gerne vil have, fordi den ja, passer mere. Jeg vil også sindssygt gerne have bananduften. Men den duft, jeg helst vil have, tror jeg, det er den her kokosen, fordi det er den nyeste, jeg har fået tilsendt. Og den dufter i hvert fald mega godt af kokos. Så den tænker jeg, at jeg vil prøve, fordi jeg har ikke prøvet den her før. Denne gang starter vi med at se, hvad du får. Okay. Siri, vælg et tal fra 1 til 3. Du får roseduften. Så du får roseduften, den er også okay, men du vil hellere have bananen. Ja. Okay, Siri, vælg et tal fra 1 til 3. Svaret er 3. Yes! Jeg er glad for, at jeg fik kokos, fordi jeg vil sindssygt gerne prøve den, fordi at man har ikke sådan prøvet den endnu, og den dufter mega godt. Du fik bare den, du havde lyst til at få. Ja, og du fik bare ikke den, du havde lyst til at få. Men nu skal vi så egentlig bare til at få vores to duft i, så lad os egentlig bare komme i gang. Den dufter mega godt. Så nu har vi fået vores duft i, og nu aktiverer vi så egentlig bare vores slim med noget kontaktlinsvæske og natron, fordi at inde på Maria Ervilds hjemmeside har hun ikke noget til at aktivere slim, så der bruger vi egentlig bare lige vores eget, men det er også det eneste, vi kommer til sådan at bruge, hvor det ikke er for Maria Ervild. Så nu aktiverer vi egentlig bare vores slim, så let's go! Yes. Så nu har vi fået lavet vores slim, og de er seriøst blevet vildt gode. Slim er mega god. Jeg ved ikke, sådan, om I kan se, men de er sådan virkelig bløde og stretchy. Virkelig bløde. Så vi har egentlig bare fået lavet selve slim nu, og nu skal vi selvfølgelig til at have noget pynt på. Så det næste, vi har, det er glimmer. Så vi har den her, hvor der er sådan noget chunky glimmer. Så har vi den her, hvor det sådan er det samme, men så er det sådan en fin version. Rigtig. Og så har vi sådan noget, hvor der er agtige former. Ja. Og de har også været i sådan en her, men vi har bare taget dem af, fordi vi har brugt dem før.
Og så først, fordi der er tre forskellige, så siger vi så 1-3, og så den man får, så tager man så 1-5 for eksempel, fordi der er 5 i den her. Den her var der med 6 forskellige. Men ja, vi tager først 1-3, og så 1-, hvor mange glimmerpakker der er. Ja. Så hvad for en ting vil du have, altså, hvis du skal vælge en af de her former? Jeg vil vælge den her, fordi der er sådan hjerter og stjerner, og det synes jeg er sådan ret pænt. Jeg vil også godt tage denne her, fordi der er der sådan nogle ret pæne ting. Ja, så vi vil begge to gerne have 1. Vi starter med dig. Okay. Siri, vælg et tal fra 1-3. Det er 2. Okay, så jeg fik det fine glimmer. Det er også fint nok. Siri, vælg et tal fra 1-3. Svaret er 3. Så jeg fik det fine. Holly fik det chunky. Og nu skal vi så finde ud af, hvilken farve vi får. Og ved dig er der vist en af... Ved dig er der ikke nogen lilla, fordi den er taget ud. Og ved mig er der ikke nogen rød, for den er også taget ud, fordi at jeg har brugt dem. Så hvilken farve håber du på at få? Jeg vil gerne have den... sølv, tror jeg. Og jeg er faktisk helt ligeglad, men jeg vil bare ikke have den røde. Vi starter med dig. Siri, vælg et tal fra 1-5. Svaret er 1. Hun fik den, hun sådan mindst ville have. Hun ville mindst have den røde, og så ville hun helst have en af dem her, men hun fik så den røde. Og lad os se, hvad jeg får. Siri, vælg et tal fra 1-5. Og jeg fik også et, så jeg får den blå. Jeg synes ikke, at den passer sådan... vildt godt til, men jeg synes, den er okay. Så det næste, vi har, det er floam. Så vi har de her sådan rainbow floams. Så har vi også nogle her lilla. Og så har vi sådan nogle her mega pæne orange. Hvad for nogle håber du på at få? Jeg tror gerne, jeg vil have de orange, fordi min slim er sådan lidt orange. Så derfor tror jeg, at det skal være orange. Ja, vi vil begge gerne have orange. Så vi håber begge to på at få et. Ja. Og hvem starter den her gang? Må jeg? Okay. Siri, vælg et tal fra 1-3. Det er 2. Du får de lilla af. Okay. Siri, vælg et tal fra 1-3. Det er 2. Vi skal begge to have dem på. Nå, så vi skal begge to have de lilla af på, så lad os få sådan nogle på. Så det næste, vi har, det er pom-poms, så vi har sådan nogle her lidt større nogen, og så er der sådan noget her glimmeragtigt noget ude i siderne. Og så har vi sådan nogle mega nuttede små nogen, så der er mega noget. Ja, jeg ved ikke faktisk ikke helt, hvad for nogle jeg vil have. Jeg tror, jeg vil have de store, men nej. Okay, jeg tror faktisk, jeg vil have de små, fordi der er nogle lilla-agtige nogen. Det tror jeg kunne være ret sødt at have nogle af de lilla. Og jeg vil også godt have de gule, fordi der er lilla og gule her i, så ja. Ej ja, det vil passe mega godt til din. Nå, hvem skal starte med at finde ud af, hvem personen får? Det gør du. Okay. Siri, vælg et tal fra 1-2. Svaret er 1. Ja, jeg fik dem, jeg gerne ville have, så jeg får så de her sådan små pompons. Jeg også skal have den, ikke? Siri, vælg et tal fra 1-2. Det. Vi skal begge to have de her pompons på. Ej, vi fik så også lidt... Så fik vi det, som vi havde lyst til. Ja, vi fik også begge to foam balls. Vi fik sådan de samme foam balls, og nu får vi så også de samme pompons. Så næste kategori, det er de her Fimo slices, så vi har sådan nogle her sådan blomster, og så har vi også nogle frugt. Og så har vi sådan nogle agtige dyr med alle mulige små dyr og sådan noget. Og jeg vil helt klart vælge de her frugter. Og jeg vil helt klart vælge de her dyr, fordi det synes jeg bare sådan vil passe. Så du håber på at få 1, og jeg håber på at få 2. Så lad os se, hvad du får først. Så er det bare, at vi begge to får 3. Siri, vælg et tal fra 1-3. Du fik den, du gerne vil have. Okay. Siri, vælg et tal fra 1-3. Svaret er 3. Ja, okay, det er fint nok. Så jeg får egentlig de her blomster, og Holly hun får de her små dyr. Så den næste kategori, det er sådan en random kategori. Så vi har de her gule fishball beads. Så har vi sådan nogle her lyserøde krystaller. Og så har vi sådan nogle mega pæne sådan noget... Ja, yeah. Glimmer. Glimmer-agtig unicorn skin, som der er virkelig pænt. Ja, jeg håber sindssygt meget, at jeg får det der. Og jeg vil sådan gerne have krystallerne-agtig. Det synes jeg er pænt. Ja, jeg synes også, at I er pænt, men jeg vil allerhelst have det her, så jeg håber på at få 1, og du håber på at få 2. Og ja. Hvem starter den her gang? Møj. Okay. Du var ved at sige. Siri, vælg et tal fra 1-3. Det er 1. Du får det der glimmer. Nu skal vi så se, hvad jeg får.
Siri, vælg et tal fra 1 til 3. Please, bliv det samme. Det er 3. Okay, jeg fik fishball beatsene, men jeg vil nu hellere have noget lyserødt, men ja, jeg får de her gule fishball beats. Og jeg får de her mega pæne glimmer. Så den sidste ting, vi har, det er selvfølgelig charms, og vi har en hel masse forskellige charms. Der er i hvert fald en hel masse charms, og den charm, jeg allerhelst vil have, det er den her, hvor der står sweet på. Den er seriøst så mega sød og sådan gennemsigtig, og den er bare så vildt flot. Jeg håber så meget på at få den her. En af dem, som jeg gerne vil have, det er enten den her, som hun selv har lavet, eller den her. Så lad os se, hvad vi får, og hvem starter. Det må du. Okay. Siri, vælg et tal fra 1 til 20. Svaret er 19. Ej, okay. Jeg får den her sådan røde budding-ting. Jeg synes ikke, den passer så godt, fordi den er sådan rød, og der er ikke rigtig noget i min slim, der er rød. Siri, vælg et tal fra 1 til 20. Okay, så du får den der. Den er faktisk godt den mega, mega nuttet. Der er sådan noget mega pænt glimmer i. Mm. Ej, ja, der er sådan noget unicorn-agtigt glimmer i. Så hun får sådan en lille pote. Så det her er egentlig bare min. Og det her er egentlig bare min. Så nu skal vi så egentlig bare til at få lavet noget ASMR. Så det var egentlig bare for den her video, hvor at Siri valgte vores slim, hvor vi kun brugte ting på Maria Arvild. Og selvfølgelig er der link til Maria Arvilds hjemmeside nede i beskrivelsen. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk selvfølgelig også lige at gå herned og trykke subscribe. Og så ses vi lige bare i min næste video. Hej hej! Hej!